Og vi skal nu til den egyptiske hovedstad Kairo, hvor der har været optøjer i den sidste uges tid. 74 mennesker blev for en uge siden dræbt, da en fodboldkamp i byen Port Said udviklede sig meget blodigt. Og med på en telefon har vi nu Christian Frans Hansen. Godmorgen til dig. Godmorgen. Du er 25 år og studerer på Universitetet i Kairo, hvor du er ved at færdiggøre din MBA. Og du skal til en mindeseremoni for en af dine medstuderende, som døde i optøjerne på fodboldstadionet i Port Said i sidste uge. Kan du ikke først lige fortælle os, er der faldet ro over byen igen, eller hvordan er situationen i Kairo lige nu? Jo, men situationen er egentlig nogenlunde stille og rolig. Jeg bor selv her meget tæt på Tahrirpladsen, og det er mærkeligt for få. Man kan få blokke fra selve Tahrirpladsen, så lægger man egentlig ikke ret meget mærke til det. Så jo, der er nogenlunde faldet ro på igen. Det er jo næsten vanskeligt at forstå for os her, hvordan man kan bo sådan få blokke for Tahrirpladsen. Altså, for vi hører jo kun om uroligheder derovre. Altså, kan du gå ud fra din dør uden at få kugler og kasteskyts og så videre i hovedet? Ja, bestemt. Det er meget centreret om et lille område omkring Tahrirpladsen og nogle af de veje, der ligger lige der omkring. Men der er blandt andet en række af mine medstuderende, som har været nødt til at flytte fra deres lejligheder og flytte over til venner og bekendte. Simpelthen som følge af, at der har været så meget ballade, at de ikke har kunne komme til deres lejlighed, eller de simpelthen har haft tåregas, der er trukket op i deres lejlighed nede fra gaderne og sådan noget. Så der er helt sikkert nogen, der har haft ganske alvorlige problemer omkring det. Mm. Kan du fortælle lidt om den her mindeseremoni, som du skal til i dag? Altså, det er en af dine medstuderende, som kun blev 23 år gammel, som du skal til en mindeseremoni over. Hvordan kommer det til at foregå? Jo, men det er, ja, som du selv siger, det er en ung studerende, som på 23, som skulle være færdig med sin økonomiuddannelse her til foråret, som var en af de, der trak i stød på det her fodboldstadion i sidste uge. Og det, der bliver så afholdt på universitetet i officiel sammenhæng 3 dage, hvor universitetet har været lukket ned som en sørgeperiode, hvor de studerende har haft mulighed for at komme sig over de ting, der er sket i byen, men også det tab af en medstuderende, som de har haft. Og i dag skal der så afholdes en mindeseremoni, hvor at der er fælles bøn, og vores universitetsrektor vil holde en tale omkring situationen. Nu ved jeg selvfølgelig godt, det er svært at sætte karakter på sådan noget og ligesom vurdere det op mod hinanden, men er det sådan, at denne her, at de her dødsfald i forbindelse med fodboldkampen her har påvirket jer sådan lidt mere end alle de andre uroligheder, fordi det virkede i hvert fald her set fra Danmark lidt mere meningsløst, det der foregik på det fodboldstadion der? Det er fuldstændig korrekt. Jeg tror også, at det har været med til at være en trigger, kan man sige, til at påvirke demonstrationerne over resten af byen. Det har simpelthen været noget, som virkede så meningsløst, at det har fået folk til at komme ud i gadebilledet endnu mere, end de ville have været, hvis det ikke havde været for den tragiske ulykke på fodboldstadionet. Mm. Er det sådan noget, der bliver talt om inde på universitetet, hvor du læser? Ja, det varierer meget, fordi folk taler selvfølgelig om det, men der er meget varierende holdninger til det. Der er nogen, som er utrolig meget pro-revolutionen, altså på trods af, at det er et relativt dyrt universitet at læse på, og det er nogle mennesker, som ellers er godt stillet, så er der unge studerende, som betaler 100-120.000 danske kroner årligt for at læse på universitetet, som står dag efter dag inde på Tahrirpladsen med snavs og tåregas i ansigtet. Og så er der de andre, som simpelthen er modstandere af det, og synes, at det hele gør situationen meget værre, og at man hellere skulle lade være med alle de her optøjer og komme videre med sit liv på en ordentlig måde. Så det varierer meget, hvem man spørger, så man skal træde meget varsomt. Er det sådan, at der er fraktioner på universitetet, hvor du læser, hvor der er nogen, der egentlig synes, at militærstyret klarer det meget godt, og så er der så den anden del, der støtter revolutionen og optøjerne osv.? Ja, bestemt. Du kan sagtens støde på folk, som simpelthen synes, at det er en rigtig, rigtig dårlig idé med alle de her optøjer og alle de her revolutioner, som egentlig bare ser det som noget negativt. Og så er der andre, som er så dybt passionerede omkring det, at
på trods af, at de måske kommer fra nogle samfundslag, som egentlig er meget godt stillet, alligevel er så involveret i det, at de er inde på Tahrirpladsen mere eller mindre hele tiden. I alt det her hektiske, i alle de her hektiske ting og sager, der sker nu her i Egypten, er du så overhovedet i stand til at få noget ordentligt ud af dine studier i Kairo? Ja, man kan sige, det er jo ikke min krig eller min kamp det her, så man kan sagtens være her uden at det påvirker en i overdreven forstand. Så længe man holder sig fra de mest vanskelige områder og fra de steder, hvor man ved, der er ballade, så er det egentlig okay. Der er imidlertid en smule modstand imod, hvad skal man sige, udlændinge, specielt turister og folk, som måske ikke lige passer ind i gadebilledet. Så det at være fra Skandinavien og være sådan lidt lys i huden og ikke måske passe helt ind i det almindelige gadebillede, det kan godt være lidt svært. Man skal passe lidt på med, hvordan man kommunikerer og hvad for en omgangstone man bruger i forhold til folk. Hvad med din familie herhjemme? Er de sådan helt trygge ved, at du går ud af din hoveddør, og så står du praktisk stadig på Tahrirpladsen? Nej, det er de egentlig ikke, men vi har daglig kommunikation på Skype og telefon og sådan noget, og jeg tror egentlig, de har en vis tryghed ved, at de godt ved, at jeg ikke foretager mig alt muligt, som er fuldstændig farligt og utrygt. Men altså, det er virkeligheden også sådan, at for et par dage siden, der sad jeg på Tahrirpladsen sammen med en lokal handlende og en spansk journalist og røg vandpibe, mens ambulancerne kørte frem og tilbage imellem de her optøjer. Så det er sådan en underlig verden, at verden går videre, selvom at de her optøjer finder sted. Så det er sådan en underlig blandet følelse. Tak, fordi du vil være med her, Christian Frans Hansen, som altså er læser på Universitetet i Kairo og er ved at færdiggøre sin MBA.